begynder i skole. Men på skolen i Hov vil man være helt sikker på, at de små får en ven. Så her får de mindste elever hver en personlig ven fra 7. klasse. De store elever skal så hjælpe de små hele det første skoleår. Det kan være svært for 6-årige at sige goddag til en ny verden. Der er usikkerhed og nervøsitet. Hvor er vi henne? Hvor er skolens kontor? Og hvordan er de store imod os? For at gøre før skolestarten så tryg som muligt, er der på Hov Skole en tradition med, at hvert børnehaveklassebarn har en ven fra 7. klasse. Jeg skal passe på ham og hjælpe ham, hvis der er noget, han skal hjælpe til, og vi kan snakke om alle mulige ting, hvis der er noget, han er ked af. Jeg synes, det er sjovt, og at jeg kan hjælpe hende med alle de ting, hun har brug for. Hvad har hun brug for? Jamen, at der er nogen, der er sammen med hende, når hun er ny her på skolen. Kan du styre hende? Ja, det går. Så hun er lidt vild en gang imellem, men det går. Tryghed opnås bedst, når man ved, hvad der foregår på hele skolen. Derfor bliver der gjort meget ud af at guide og vise børnehaveklasserbørnene rundt. Her er det 4. A, der får besøg. De har den der fornemmelse af tryghed, at de store, det er ikke nogen, der bøffer dem og er efter dem, og det er til gengæld nogen, der hjælper dem. Og de store er også stolte over, at de har nogle små venner, der så hilser på dem ude i byen, og de har nogen, der kan tage sig af. Det er kun 4 dage siden, at børnehaveklassebørnene startede i skolen, så de kender kun endnu lidt til deres nye store venner. Derfor offrer de ældre elever deres matematiktime til fordel for et gæstevisit hos de små, så man kan lære hinanden lidt mere at kende. Jeg synes, det er vildt sjovt. Hvorfor? Fordi at man har hele tiden en omgås. Er han så nemt nok? Han er nem. Hvad var du mest bange for, lige inden du kom i skole? At det ikke skulle gå. Hvad var det, der ikke skulle gå? At det ikke gik godt. Ja, hvordan er han? Rigtig sød. Kan han snøre dit snørebånd, eller hvad? Ja. Hvad skal du hjælpe ham med? Og jeg hjælper ham med at finde sin mælk, og hjælper ham med at finde rundt herovre. Hvad giver det dig sådan? Nå, det giver os ansvar. Store og små, side om side. De store hjælper de små. Men det er ikke kun de yngste børn, der har glæde af ordningen. 7. klasseeleverne lærer i høj grad også noget. Det giver 7. chancen for at sætte sig ind i andre menneskers behov, og det er en vigtig øvelse, når man i den alder kunne forestille sig, hvad er andre bange for, hvad er andre glade for. Forældrene er taknemmelige for, at der er nogen, der føler sig ansvarlige for deres børn i lidt uoverskuelige situationer, som i skolegården, på skoleture, til motionsløb og den slags. Når vi møder Mona på gaden, der er Mona, det er noget, som er rart, det har været varmt, det har været godt. Det har været noget med, at det var rart at vide, der var en, som man kunne ty til. Stofmisbrugere, der